Og Simon, så fortæller du lige mig, hvad var det, der sker, når man putter sne ned i? Smelter, og så kommer den ned. Det prøver vi at se. Hvad tror du, Nana, der sker? Synger. Ja, så prøver Simon lige at tage en klump sne og putte ned i. Hvis jeg kan få jer. Den her. Helt stille. Så kigger vi, hvad der sker. Ned. Hvad sker der med det? Det smelter. Det bliver skidt af vand. Hvad bliver det så til nu? Det bliver så smeltet vand. Så smelter vandet. Hvad bliver det til? Til vand. Til vand. Det bliver til vand, ja. Jo, jeg havde ret. Fortæl dem i. Den her. Undskyld. Ja. Hvad sker der? Det synker. Det synker bare. Stop. Nu er den en klump. Nu er det min tur. Må jeg lige høre, vandet bliver... Er det varmt nu? Ja. Og nu bliver det koldt. Det bliver koldt. Hvorfor bliver det koldt, Simon? Fordi at sne, det er jo koldt. Og så bliver det koldt vand. Flot.